Wirke den Hvorfor lyder det det yndlingsretter. bedste? Yndlingsretter, ja. Hvad var den bedste? Og risen var også god. Ja. Okay. Den er altid god kinesisk ris.我们现在刚到太公太婆家，就是我们的外公外婆家，现在要准备吃中饭了。他们帮我们准备了丹麦这边非常非常典型的丹麦的午餐。今天晚上我要给太公太婆做中餐哦。我们的太公都已经快100岁了，他还没有吃过真正的他来自中国的孙媳妇做的中餐，今天要给他尝一尝，非常令人期待。这是我第一次做素鸡，他们从来都没有吃过，好期待他们吃到的样子。Did you tell your parents that it's made by beans? Yeah, I thought it was soybeans. No. Is it not? No. What is that? When we have 凉皮, then there's a 面筋. Oh, it's gluten. Yes. Huh. Whatever it is, it's 好吃。Hello, 大家好，欢迎来到北欧冷冰冰的频道。因为我们的外公他们其实游遍了全世界，在现在这个年纪，他们对物质上也没有任何需求。那我们作为子孙的，就想在他们的晚年，让他们有很多更美好的回忆，更多陪伴。虽然他们去过中国，但是他们从来没有尝过自己家人亲手在家里做的中国家常菜，所以今天我们就想准备一些家常菜给他们。我们身后这些就是今天所有的菜了。那因为他们年纪比较大了，所以我选择的都是一些比较容易咀嚼的食物。My grandpa has led a very healthy lifestyle his entire life with lots of exercise. 所以长寿的秘诀就是吃得健康，过得开心，还要做运动哦。Happy wife. 啊、oh, 对。Happy marriage. 对，我们外公曾被丹麦这边评为全国最幸福的退休老人。那个报纸不知道还有没有，等会我们给他们看一下好吗？好的。你这个筷子用的怎么样？Det kinesiske retter, de har jo sådan nogle skægge navne, mange af dem. Så meget beskrivende. This one's tomato and egg. Tomato, yeah, tomato and egg. And this one's squash and eggplant with a little bit bacon. This one's shrimp. This one's a mushroom with a green vegetable. And yeah, and this one's fake meat. Actually, this one's gluten. Yeah. Gluten with pepper. Yeah. Okay. Very exciting. Yes. Thank you. You are come a far. That's why she needs come a far. Mama realized every time she says come a far because she wants something. Okay, she knows I won't give her what she wants. Yeah. We were sitting out there. And she was like come a far. Yeah. And as soon as she goes, she was like,
hyggesnitte. What? Oh my god. Really? Yeah. Yeah. Ay, test Nico. What? Right. Then you give her milk snitter? No. Okay. No. Two. What? Oh my god. Two and a seven cake? No, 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 okay. No, no, no. We didn't. We gave it to her before she asked. Yeah, you will have big belly than Fafa. Very soon. I don't know anything to say. I'm sorry. Det går nok, til hun bliver 30. Det er faktisk hue. Min far. Wow, min far. Wow. I've never tried it before. No. Yeah, it's first time cooked this. Yeah. Ja, den grønne der, den, det er nok den, hvis der er noget her på bordet, der er svært at tygge, så er det nok den grønne fætter der. Ja, det kan jeg godt smage. Er den sådan lidt sejt? Ja, det skal den. Ja, altså man kan godt udkoge den fuldstændig, men som regel, så vil man bare koge den lidt. Så. Det smager udmærket. Ja, det vil jeg nok sige, ja. Det smager godt. Tak, tak. Du har godt helt morsi. Ved at blive karma. Men de har jeg også haft. 1000 år mere til at lære at lave mad. Det er ligesom dig. Nej, jeg er så god. Ja, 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 det er så god. Ja, ja. Tusind tak. Så godt. Hvad er det, kom? Det er det her ved gluten. Det er det ved gluten. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Jeg har aldrig mere tjekket det her. Elastisk stage. Ja. Og så? Gang gang i ved tjæt, så er det suti. Jeg vil gerne sige, at det er det. Ganske ja. Kinesisk mad plejer jo meget stærkere. Ja, det kan man jo lave. Det er der nogle provinser. Især de provinser, der hedder Sichuan og Hunan. Der bliver det farligt stærkt, når det kommer frem. Men det tænkte vi, at det var I ikke så interesseret i. Vi fik jeg lavet serveret i en gang derude. Vi må så sige nej tak, så man har lavet hende anden mad. Nå, for søren. Godt med ris på, ser du. Yeah, that's true. Ja, jeg så godt, at du gjorde det helt færdigt. Du var lige ved at... Det er et stort kompliment. Så må du godt sige til hende. Ja, jeg vil glæde hende. Det er jeg sikker på, det ved. Ja. Jeg kan også sige tak til jer, fordi I har lavet maden. Det var godt gjort. Tak. Velbekomme. Det er vi glade for. Ja. Hvad lækkert. Tak. Men det næste påkost er sten i vores. Du har godt før. Vurdering. Meget. 100% kinesisk alt sammen. Fuldstændig. Ja. Meget almindelig. Meget flot. Ja. Which one's the favorite? This is my favorite. And shrimp. Egg tomato. Egg tomato. Yeah. And then the rest is... We never agree. Wait. Yeah. Fafa needs to say which one's your favorite this time. Ready. This one and this one. No, there are number one, number two. Which one's number one? This one. Okay.
Og hvilken er din yndlingsretter? Yndlingsretter, ja. Hvad var den bedste? Rejerne var meget fine. Det er rejer, ja. Det her var også meget fint. Mm. Og ikke tomat var fint. Ja. Det var det svære at tykke. Ja, ja, det plejer det faktisk ikke at være. Ja, ja. Det var for farfar. De plejer at være lidt mere. Mærke. Magt udmærke. Og ellers var han deroppe, og det var også fint. Og risen var også god. Ja. Okay. Den er altid god. Kinesisk ris. First class, ja. Tak, tak. Okay. What about grandma? Which one do you like the best? Rejerne, og så det der æg og tomat. Det var meget lækkert. Okay. Så kan hun ligge og have bafs og alt muligt. Ja. For mig, jeg kan godt nogle gange, men... Tusind tak for det. Vi er bekamme, og jeg kan bare med 60 år, kan jeg? Og jeg prøver bare med 60 år, kan jeg? Han må da køre en alle. Hvad er det, jeg bare tænker at køre? Ej, lige da. Ej, ni har siden sagt, at jeg har siden sagt, at jeg har siden sagt, at jeg har siden sagt.我爱你。我爱你。客气。一般只要家里来了重要的客人，把公外婆就会把这个旗子给升起来，表示庄重和非常非常盛大的欢迎。怎么样，我们的外婆是不是非常精神抖擞？你看人家像90岁的人吧，而且人家这个天气还穿了裙子。 还没有穿袜子，我都觉得冷，他也不觉得冷，是不是北欧维京人很抗冻？而且我们的外公帮我们洗碗，帮我们收盘子。我其实刚刚有一点担心的，但没想到人家端着五六个盘子这么大的盘子就直接走过去了。怎么样，大家有没有被我们外公外婆这么精神给震惊到？他们已经一个快100，一个快90岁啦。太厉害！他们两个这么大年纪，是自己住在这么大的房子里，他们的儿女其实都离这边挺远的，都住在哥本哈根。 开车过来要4个多小时，所以其实，在丹麦这边的话，人年纪大的时候，还是非常独立的，没有说是期望自己的儿女可以每天全天跟他们住在一起，照顾他们啊什么的。如果要是真正到了不能动的情况下，他们可能就会去住养老院，然后也没有说就是会给儿女有一些就是心理上的压力，觉得不照顾他们心里就会有愧疚感，所以大家各自过各自的生活，就是互相爱彼此，但是又有一定的界限。好了， We will see you next video. 好，拜拜。